Virkelyst, det er en bog, der handler om kolonihave. En kolonihave i Ringsted. Det er en fotobog, men ideen var jo at fotografere folk, der boede i kolonihaven. Både danskere, nye danskere og gamle danskere. Men så udvikler det sig fra en fotobog til en snak med dem, der bor i haverne, og til nogle interviews. Og så blev det jo lige pludselig til sådan en helhed, en bog, der handler om mødet mellem nye danskere og gamle danskere i kolonihaven. Og den verden, der er i kolonihaven. Og det er der jo kommet, synes jeg, en god, smuk bog ud af, som kan lære os mange ting. For eksempel, at integrationen behøver ikke at koste millioner. Det kan bare foregå af sig selv i en kolonihave, hvor gamle danskere og nye danskere lever sammen i harmoni og fordragelighed. Budskabet med fotografierne i bogen, der start med, var det at vise den kitschede verden i kolonihaven. Det er der, hvor alle de ting, som folk ikke vil have i deres lejligheder, dem putter de jo i kolonihaven. Og det synes jeg var meget fascinerende, at alligevel at grimme, kaotiske ting kan blive så smukke i kolonihaven. Men så blev jeg også interesseret af de mennesker, der bor der, så jeg begyndte også at fotografere dem, se hvilke typer mennesker. Fordi jeg havde en fordom om, at det var en bestemt type mennesker, men det var det så ikke. Det var mange forskellige unge, gamle, nye danskere, gamle danskere, enlige, familier, pensionister. Og jeg har selvfølgelig fotograferet rigtig mange, men der er der jo ikke plads til, så bliver det en bog på 500 sider. Så vi har valgt dem, vi har også snakket med og har fået noget tekst ud af. Og den tekst, den handler også om deres liv og deres oplevelser i kolonihaven. Og om deres håb og tanker for, hvorfor de bor i kolonihaven. Mit navn er Peter Poulsen, og jeg har sammen med Maher Khatib lavet en fotofortællebog, hvor Maher har taget fotografierne, og jeg har lavet fortællingerne på skrift. Og sammen handler det om nydanskere og danskers møde i en kolonihaveforening, der hedder Virkelyst i Ringsted. Og projektet det kom i stand på den måde, at Maher var gået af egen initiativ i gang med at fotografere ude i kolonihaverne. Han er amatørfotograf i sin fritid, og han havde fundet nogle gode motiver derude. Og det var alt det kitsch, som både nydanskere og danskere samlede i deres kolonihaver, og specielt i deres huse. Og det gik han rundt og fotograferede. Og de billeder, dem kom jeg så til at kigge på. Og så studsede jeg lidt over, at hvor mange nydanskere, der egentlig var ude i Virkelyst, og om der var et mønster i det, fordi det havde jeg da aldrig hørt om, at så mange nydanskere pludselig var ude i noget pæredansk, som en kolonihaveforening er. Så jeg tog med ud og kiggede på det, og da vi gik rundt mellem de haver, så gik det op for os, at her var et lille bogprojekt, som kunne fortælle om en gammel dansk institution, som er særdeles velegnet til at få mennesker til at mødes på en fredsommelig og meget konstruktiv måde. Og det førte sig så til, at vi satte os for at lave den her bog. Og vi har så brugt 2 somre på at tage billeder derude og interviewe folk, og så samle midler til at få lavet den her bog. Og det vi har oplevet derude, det er, at kolonihaverne, selve kolonihave-tankegangen, den rummer nogle særlige værdier, som både nydanskere og danskere sætter pris på. Men altså, at kolonihaverne tilbyder nogle værdier, noget indhold, som både nydanskere og danskere sætter særdeles meget pris på. Og det er først og fremmest frihed til at gøre, hvad man selv vil, og til at være sig selv, men også til at have rum og plads til sin egen familie og venner. Og på den måde optræder kolonihaven som et slags frirum, hvor folk får lov til at træde ind i en anden verden faktisk. Hvor de kan koble af fra hverdagens stress og pres. Og det lægger de bag sig, når de er inde i deres lille selvskabte verden af kitsch
og små sjove indretninger, hvor de er meget kreative i en grad, som man sjældent ser andre steder. For det er også en del af kulturen i kolonihaverne. Den har et enormt spillerum til det enkelte menneske. Man kan stort set gøre, hvad man vil, bare man overholder de grundlæggende regler, men ellers så kan man gøre præcis, hvad man vil, bare man ikke generer nogen. Og kolonihaverne rummer så også et demokratisk element, i det er jo en forening, og der er regler og retningslinjer, vedtægter, som alle skal overholde. Og det bliver også betragtet som noget meget dansk, og det er det på mange måder også, men nydanskerne de er meget begejstrede for det, fordi her er regler og retningslinjer, de er meget synlige, og ikke som ude i samfundet, hvor mange ting er uskrevne regler, men det er de ikke i en kolonihave. Der er det meget konkret at forholde sig til, hvad man må og ikke må, og forventningerne til, hvordan man opfører sig over for naboen og alle andre, er meget klare. Så derfor er det en verden, der faktisk er nem at finde rundt i og føle sig tryg i. Og det gælder alle mennesker derude, både danskere og nydanskere.